gjorde eksperiment. Det er ligesom blindsmænd, bare... Mælkeeksperiment. Jeg har et eksperiment til dig. Det er den bedste mælkemand til konkurrencen. Hans Peter, han vinder altid. Denne gang, han gav dulle med det snyde med forsageren. Det skal han ikke. Martin, du må ikke vælge den for helvede. Han vinder 37, K86. Hvad er her? Du har fået besøg, onkel Sofus. Skå, Sofus. Hvad så? Hvad så, hvad? Nå ja, så hvad så? Jamen så lige over der. Hvad er det, de siger? Jo, altså, Hans Peter siger, hvad så? Og så siger Sofus, hvad så, hvad? Og så siger Hans Peter, så hvad så? Og så siger Sofus, jamen så lige over der. Og hvad betyder det? Ja, det har jeg faktisk aldrig rigtig fundet ud af. Okay. Nu skal du bare se løjer, Hans Peter. Jeg synes, de mente dem der. Jeg vil gerne have et eksperiment til at være med blandet. Det er et godt eksperiment til dig. Det er sgu ikke så dårligt. Vil du høre, hvad det er? Vi kan godt være første præmier i år. Vand. Det er ikke små ting, vi snakker om. Land. Men så drej. Det bedste gode vind. Smag. Ja, det må den. Det er opskriften. Nå, vi skal bruge dig. Kom til dig. Kom her. Jeg vil ikke bruge skålen på det. Og blande. Du skal ikke blande. Du gør det kun med vilje, fordi du så, jeg gjorde det. Jeg gør det bare. Så altså, to af dem her, altså. Du må godt komme igen. Det er det. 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 For dengang vi var unge, kan du ikke huske, hvor vi hyggede os? Jeg hygger ikke, jeg er farmer. Du kan aldrig huske noget, Anders. Jeg synes da, vi... Når alle de daglige minder... Nå. Der står, at en ko går mellem 2 og 6 km hver dag. Ja, det kan jeg så ikke gøre nu. Kan vi komme ud, så måske skulle vi lade den gå rundt? Det kan der vel ikke ske noget med. Nej, hvorfor det? Jeg vil ikke have en have. Vi vil godt have en, men den skrider for meget. Se her. Min julegave fra dig. Det første år, du var i Australien. Ja, det er jo nok min yndlingslineal. Det er ikke en linje. Det er en boomerang. En boomerang. Hvad for en sag? En boomerang. Kaster den efter det dyr, du jager. Hvis den ikke rammer, så kommer den tilbage. Men, uanset hvad, så velkommen til dit gæsteværelse, Sofus. Ja, jeg skal ikke sove i den tændstilæsk. Hvorfor ikke? Den er super dejlig, altså. Ikke, man ligger og sover rigtig godt her. Far, så kan du sove der, og så kan du sove over i dit værelse. På mit værelse? Hvor er du sød. Kom, Sofus. Så jeg er en god hobby. Og bagen skal vi have min lille frikadeller. Ja. Frikadeller. Nu var der mange frikadeller. Ja. Det er så meget citron i det her. Jeg kan forstå, hvad det er, vi siger. Du er også her. Hvad siger hun? I never.
Vi skal spise nu. Martin, der. Jeg fandt den! Jeg fandt den! Prosit, prosit. Skal vi i seng nu? Jeg skal ikke. Heller ikke mig. Jamen, altså, her i Danmark, der er klokken kun 7:15. Vi kører klokken 5 i morgen tidlig. Undskyld, hvad mener du? Er alle tung, Ebbe? Det dør skoet. Altså, mener du os? Jeg skal da bruge nogen til at hjælpe mig. Move ud og lave mad. Altså, vi kan jo ikke bare sådan aflyse alting med så kort varsel. Well, så klarer jeg det selv. Jeg vil da godt tage med dig, kære Sofus. Du kan sgu da lave mad. Jo, jeg vil da lave omelet. Og jeg kan hygge. Yes, he can make omelet and hygge. Jeg hygger ikke, jeg er farmor. Men okay, der kører vi. Now, der er ingen grund til at blive her. Velbekomme. Selv tak for mad. Vi ses efter nyårsfrokosten. Det er nu flot med sådan et dyr. Måske kan du få sådan et kæde. Jeg skal ikke noget ind. Nå, kom over. Martin, hvad er der? Hvad? Er det vand? Ja, Per. Du siger altid, at det er vores Emilie. Det hjælper vi hinanden, ikke også? Ja, det er rigtigt, Per. Men hvorfor tog vi så ikke ud på dyrskuddet og hjælpe onkel Sofus? Det er fordi, man skal opføre sig ordentligt over for hinanden. Og det gjorde Sofus ikke. Ja. Kan så godt skat. Nu må jeg ikke så meget ud. Tror du, de klarer nu også? Ja, de skal nok klare. Smule, stop. Har du lige for det der i skraldspanden, eller så må du sætte du i gang, eller? Han er en hel af dem, han har en hel mappe. Jeg synes, han var så min, dem har han slet ikke taget. Det må du nok sige, kommer bare. Stiller sin store. Jeg sagde, hvis han så chokolade, så ædte han det hele. Det var du ikke, for det var min. Det var jeg vidste jo ikke. Jo, du fik dem der. Det med det vendte træ og blomsterne alt det der, ikke? Giver du godt lige at styre dig? Det var vores skyld. Jeg siger chokolade, så ædte han det. Det skulle lige meget, men man kan godt spørge om lov. Nej. Det skulle da ikke få brugt. Okay, det er godt, I siger det. Men hvis det ikke var Sofus' skyld, altså... Ja, det er super godt. Men det er stadig ikke i orden med den ko. Havde sagt, at hun kom med. Jo, du gør. Du ved udmærket godt, at du skal spørge om lov. Ja, det gjorde han jo. I vores familie, der hjælper vi hinanden. Per, ikke nu. Jo, vi skal bare altid. Ja, det er rigtigt, Per. Far, det gør du simpelthen ikke. Martin, prøv at blande det hele rundt. Jo, Per, du har ret. Vi er hans familie. Selvfølgelig skal vi hjælpe ham. Nej, far, det skal vi ikke. Mille, hvad med alle dine læg? Pyt med det. Vi skal på dyreskud. Hvad nu, hvis der ikke er noget netværk? Hvad så? Vi skal med køer. Gud, skal vi så. Og vi kører med det samme. Yes! Ja. Kom. Bare drej rundt imens jeg hælder. Det er sådan noget eksperiment, guys. Bare 9 minutter i noget. Så. Oplever indtil det er helt tykt. Det skal være helt tykt på mig, som ikke. Nå, det er helt tykt. Det er det ikke endnu. Hvad er det? Du skal ikke putte vand i. Nej. Du skal ikke putte vand i. Martin. Jeg skal nok vise dig det, efter vi spiser aftensmad. Så viser jeg dig, hvad der sker. Prøv at se. Vandet, det stiger til toppen. Nej, Martin. Hvorfor må jeg ikke? Vandet, det stiger til toppen, når vi er færdig med aftensmad. Se lige derovre. Jeg tror, jeg ved, hvor han er. Jeg tror, du har ret, Per. Nej, så kom I alligevel. I kommer lige til
Anders, vi har faktisk lige spist. Ja, det skal du ikke tænke på. Hvor er Carla henne? Carla? Carla? Kom, Anders. Nå, ja. Sofus er lige gået op til mandelkonkurrencen. Er det allerede nu? Ja, det er de indledende runder. Ja, og de to bedste, de går videre til finalen. Vi går lige op og kigger. Ja. Jamen, jeg skal så slet ikke have omelet. For den er jo lige færdig. Nej, overhovedet. Så skal vi lige have noget koncentration. Det er blevet til den årlige malkekonkurrence, og det er nu, vi finder finalisterne, mine damer og herrer. Så får vi lige ro på pladsen. Husk, det er dyr, vi har med at gøre herinde, ikke sandt? Ligner babymad, men det kan man ikke putte vand i. Prøv se. Når klokken den lyder, så sætter vi spanden. Og de to, og jeg sagde to bedste, de går i finalen. Vær snarlig! Hej, Sven. I prøver ikke navn på jeres skov, eller hvad? Jo, selvfølgelig. Jeg hedder Sven A. Sådan! 1,7 kilo. Kom så, Carla! 1,8 kilo. Jepper. Finalisterne er... Du blev sådan helt fugtig nu. Det er ligesom, har du puttet vand i? Nope. Det er det, ikke? Jeg putte vand i. Wow. For jeg lignede, det slår sig. Nå, det var ikke. Jeg tror, vi venter lidt. Skal vi se noget mere? Og så... Okay. Og så... Wow. Det er så godt. Ja. F-Ø siger fød. R-S-T-E siger ryste. Første. Det der. Det er den, onkel Sofus skal vinde. Hvor vildt. Det var flot. Onkel Sofus skal bare vinde konkurrencen. Altså, så er det et glas iskoldt øl. Det er ikke hyggeligt. Jeg hyggeligt. Nej, du farver. Men derfor kan du så godt få et glas. Jeg giver. Well. Så kunne jeg godt have en big one. Ja. Vi gider altså ikke at drikke øl. Nej, Per, det skal I da heller ikke. Jeg tror, det Per mener er, at vi vil ikke være her. Vi skal ud og se det hele. Jamen, nu må I gerne. Altså, så skal I bare være tilbage her og fart over. Ja, fart over. For sej, altså. Hej for sej. Ja, hej for sej. Hej, Per. Hej, Ole. Hvad er verden laver du her? Jo, jeg tænkte, jeg skulle have mig et kæledyr. God idé. Kommer du ikke over og besøger vores lejr i aften? Jo, det gør jeg. Nu skal jeg først lige vælge høen. Jeg synes, du skal tage den der. Ja? Hvad? Ja, farvel. Farvel. Per synes, vi skal tage dig. Hvad? Skal så hedde Rut? Så det hedder Rut. Hvad så med? Hvad så hvad? Hvad mener du? Hvad så hvad? Er det det, man siger? Nå, du skal først sige, hvad så? Nå, hvad så?
Hvad så hvad? Det ved jeg ikke. Ses. Det der. Hvor er Martin? Hvor fuck det lige bliver? Jeg tror altså ikke helt, jeg forstår det der landmandsprog nu. Det kan jeg da godt forstå. Kom. Martin, kan du se forskellen? Min blå blå. Ja. Jeg sagde Ferguson, min yndlingstraktor. Ja, min. Du kørte ikke traktor. Det var mig. Det var det mig. Jo, du kan ikke huske noget af. Altså, de ting, jeg har glemt, dem husker jeg ikke. Men jeg husker tydeligt vores yndlingstraktor, som jeg kørte. Nej. Jo. Nej. Jo. Sådan udsvinde eller noget. Så er det vist godt. Du skal altid være så stille. Nej! Det er far. Og onkel S. Og onkel Anders. Ja, kom. Far, hvad sker der? Ja, de skændes om, hvem er den, der kørte traktoren, da de var unge. Og nu må vi køre en kap. Sej! Du kan aldrig huske noget, at du skår med din traktor. Så kan du se. Martin, kan du ikke lukke den der? Så. Jeg har lukket dig klart. Slap nu af. Hej, søs. Hej. Igen. Jeg tænkte bare, at du er... Jens. Jeg tænkte, at du lige skulle have dem her. Hun er vist ikke en hestepige. Søs! Søs! Søs!
dejlig smag. Er du okay? Mm. Jeg er helt okay. Åh, oh, hvor er en nuser. Vil du ikke lige hjælpe mig? Jo. Har jeg allerede taget alle sammen? Halløj! Hvad? Kunne I ikke spare på dem? Ja, jeg tænkte, jeg synes, den høne, den blev så kedelig. Den lå bare på sin æg og sagde godt. Hvad hedder du? Den hedder Holger K. Anders. Det er da også et godt gidenavn, hva'? Ja, tak. Tak. Holger K. Andersen får en G. Kom så. Kom ned. Har du noget gennem, Sofus? Jeg skal vinde den konkurrence. Jeg skal blot vinde. Kom så på. Kom så. Den er gået gal. Gal. Jeg synes, det er synd for Carla, hun er blevet kold. Det hedder gal. Jamen holder den bare op med at give mænd sådan lige pludselig. Ja, det sker vist meget sjældent. Vi må altså gøre noget. Ja, kom. Onkel Sofus, er du okay? Altså, hvis der er noget, vi kan gøre, så vil vi rigtig gerne hjælpe. Vi ved bare lige, hvordan. Det er håbløst. Det er game over. Ja, det er jo australisk, og betyder game over. Sofus, der må da være et eller andet, vi kan gøre. Det er næsten umuligt at kurere en ko, der er gået gård. Man skal aldrig give op. Det har min far altid lært mig. Hvad laver du? Jeg krammer dig. Martin, du filmer stadigvæk. Han skriger om ikke op der, at koen er gået galt. Og vi skal have nu til at blive mælk igen. Det er svært, men ikke umuligt. Bye. Is